Hej og velkommen til. Udover folketingsvalg i år, så skal der også være europaparlamentsvalg nede i EU. Og i den anledning, der har jeg fået besøg af SF's Troels. Ja, goddag. Velkommen til. Tak. Dags Troels. Kan du ikke starte med at fortælle lidt om dig selv? Jo, det kan jeg gerne. Jeg kan fortælle lidt om mig selv, og måske også fortælle lidt om, hvorfor jeg stiller op til det her valg. Ja. Fordi sagen er den, at jeg har arbejdet for FN, boet rundt omkring i verden i 5 forskellige lande. Og en af de ting, der har gjort allerstørst indtryk på mig, det er flygtninge, og det er klimaflygtninge, der kommer rundt omkring fra verden. Ja. Jeg har boet i den Dominikanske Republik blandt andet, en egentlig dejlig tropeø som sådan, men også et enormt fattigt sted, hvor der er en masse flygtninge, der kommer fra den anden side af øen, hvor Haiti ligger. Og for at starte med en lille historie, så var jeg arbejdede for FN der, og kom ud og arbejdede med i bananplantagerne der, for at se, hvordan flygtningen klarede sig i bananplantagerne. Fordi dem, der når at komme over på den anden side af grænsen, de får så et arbejde. Og der mødte jeg en ung pige, der hed Clara, og hun var flygtet. Var ikke med mere end starten af 20'erne. Havde sit lille spædbarn med. Faren var forsvundet. Jeg ved ikke, hvor han var blevet af. Mm. Men Clara, hun havde fået arbejde i sådan en bananplantage. Og det var sådan set ganske fint. Så havde hun et sted at være, så havde hun tryghed, så havde hun sikkerhed, så havde hun minimal indkomst. Og så gik alt godt. Men så kom klimaforandringerne. Og med klimaforandringerne, der skete der for det første det, at der kom mange flere tropiske storme. Så vælter høsten, så vælter alle de der bananplantager, og så får man bare ikke noget løn, når man arbejder i sådan en plantage. Der er altså ikke noget sikkerhedsnet, ligesom vi har her. Nej. Så blev der meget varmere, så kom der dyr, insekter i de her bananer, så der ikke var det samme udbytte igen. Og så for det tredje kom der mange flere hedebølger. Og når man i forvejen lever i et land, hvor det er 30-35 grader varmt, og der så kommer hedebølger, hvor det lige bliver op til 40 grader i stedet for. Når man kun er i starten af 20'erne og skal amme sit lille spædbarn, så kan man simpelthen ikke arbejde lige så hårdt i marken. Mm. Så der skete det med Clara, at hun forsvandt. Og vi aner ikke, hvor hun er blevet af. Nej. Men jeg kan forestille mig, at hun er søgt over havet og prøvet at komme til Europa. Og prøvet at blive en af de bådflygtninge, der kommer primært fra Nordafrika og fra Mellemøsten. For det er der, folk samles. Og det er en af de ting, hvor jeg tænkte, det er simpelthen ikke rimeligt, det her. Det er simpelthen ikke rimeligt, at vi har så mange skæbner rundt omkring. Det er simpelthen ikke rimeligt, at der ikke er opmærksom på, at det er klima. Der er ikke nok opmærksomhed på, at det er klima, der skaber flygtninge. Mm. Det er ikke kun krig og konflikter. Nej. Det er det selvfølgelig også. Men tingene hænger sammen. Og det var der, jeg for alvor begyndte at tænke, at vi skal tale om flygtninge, men vi skal ikke tale om flygtningen som problem. Vi skal tale om de løsninger, så folk ikke behøver at flygte. Ja. Det er det, vi skal til. Nu er det jo meget op i tiden at tale om klimaforandringer. Og meget at tale om, hvad vi skal gøre. Ja. Er vi i virkeligheden sådan lidt for sent på den? Klokken er 11:55, vil jeg sige, ja. Men det er ikke for sent. For vi skal huske på, hvordan vi igen og igen rent faktisk har formået at lave nogle store internationale aftaler, som har reddet os. I 70'erne havde vi Montreal-protokollen. Det var den, der sørgede for, at der ikke måtte være freongasser og sådan nogle aggressive klimagasser i køleskabene. Og hvad skete der dengang? Vi var ved at have huller i ozonlaget. Da jeg var barn i 80'erne og start 90'erne, der gik jeg rundt og var bekymret for huller i ozonlaget. Det er der ingen, der taler om mere. Mm. Hvorfor er der ikke det? Jamen det er sådan set, fordi vi faktisk har løst de her problemer. Så mens industrien sagde, hvis vi lukker for freon i vores køleskabe, så kan vi overhovedet ikke fungere mere, så er der ikke nogen køleskabe om 5 år. Nej. Mig bekendt har vi stadig køleskabe. Fordi når vi laver nogle internationale aftaler, så lykkes det faktisk. Det har vi gjort før. Kyoto-aftalen i 90'erne, hvor vi begyndte at se på CO2-kvoter, det er ikke en perfekt aftale. Den er opdateret, den skal opdateres, den er gammel, og den er slet ikke ambitiøs nok. Men det er trods alt et skridt på vejen. Mm. Så vi har kunnet gøre det før, og vi kan gøre det igen. Når du spurgte til, om det er for sent, det er det ikke. Nej. Men det er ikke mange år, vi har, før klimaforandringerne bliver selvaccelererende. Ja. Men nu vil man jo også, skære ned på de fossile brændstoffer, kul og benzin og olie og sådan noget. Hvad skal man så bruge i stedet for? Jamen, altså, først og fremmest skal vi jo bruge strøm og vind, og det er jo det, vi har i forvejen. Vind og sol, og det er jo sådan set, der ligger masser af tekniske løsninger i forvejen. Jeg var på FN's klimakonference COP24 i Polen her i december, og det var ret skræmmende. Det var også spændende, men det var også skræmmende.
Hvorfor? Det var skræmmende, fordi at der ikke er nogen tekniske eksperter overhovedet, der er enige om, hvor stor den her trussel er. Mm. Og når man spørger folk, så vi har ikke alle de tekniske løsninger til at gøre Europa 100% fossilfri endnu. Mm. Men jo mere vi presser på fra politisk side, jo bedre løsninger bliver der. Og vi kan gøre meget mere, end vi gør i dag. Mm. Fordi langt hen ad vejen, så er det her jo et spørgsmål om at få give folk en økonomisk grund til personligt at skifte over til nogle andre elbiler og isolere deres huse. At landmændene bliver kompenseret, så de kan opføre sig meget mere bæredygtigt. At transportsektoren, den offentlige transportsektor, bliver støttet i langt højere grad osv. Så spørgsmålet er, bliver det her dyrt at lave en omstilling til, så vi kan bekæmpe klimaforandringerne? Ja, det kan jeg love dig for, at det gør. Og bliver det 1000 gange dyrere, hvis vi ikke gør det? Det kan jeg også love dig for, det gør. Ja, det er klart. Ja, fordi det er jo hele vores eksistensgrundlag på jorden jo. Men det er jo sådan, at når man er i Europaparlamentet, så bliver man jo nok, altså, så skal man jo også samarbejde med sine egne lokale lande, kan man jo sige. Man er jo ikke bare sådan en Europa-bobble for sig selv jo. Hvordan kan man, er det landene, der skal præge Europa, eller er det Europas enighed, der skal gå ud og sige til landene, at sådan skal det være. Det er meget sjovt, du startede med at sige, at sådan noget som Troels vil gerne ned i Europa, eller vi skal have valg nede i Bruxelles. Ja. EU, det ligger ikke i Bruxelles. EU, det ligger lige her i Vordingborg. Fordi Europa og EU er jo sådan set ikke andet end det fællesskab, vi har mellem landene. Ja. Hvem er det, der bestemmer i EU, det er sådan set alle vores statsledere. Det er det, vi bare kalder Europarådet, EU-rådet. Ja. Så det vil sige, der er ikke en modsætning til mellem, hvad der sker nede i Bruxelles og hvad der sker hjemme i Danmark. Fordi EU, det er her, og det er selvfølgelig også her, det skal være. Det er ikke et spørgsmål om nogle teknokrater, der skal sidde i en eller anden bygning, som vi ikke har hørt om, et eller andet obskurt kontor og tage nogle beslutninger. Det er vores statsledere, der bestemmer. Så det er i høj grad en kamp, der skal kæmpes. Både nationalt, både europæisk og internationalt på hele verden. Tingene hænger sammen på den måde. Og ja, det er klart, at vi kæmper fra et politisk synspunkt. Jeg kæmper ikke for EU eller imod EU. Jeg kæmper for, at vi med vores europæiske samarbejde får nogle grønne løsninger. Mm. Og en lang række andre sager, som vi selvfølgelig også skal komme ind på. Det er vel også en måde, at Europa kan stå sammen om de andre lande. Altså, der er jo også noget andet end Europa. Jo. Der er jo USA, og der er, hvilket er lidt op ad bakke i øjeblikket. Ja, det kan vi godt men, sige. Ja. Men der er jo også Kina og Afrika og alle de andre steder, der ligesom skal præges. Ja, ja, helt afgjort. Og der er EU jo sådan set den eneste, tror jeg godt, vi kan sige, stormagt i verden, som også har en værdipolitisk dagsorden, som ikke kun tænker på sine egne økonomiske militære interesser, men rent faktisk bekymrer sig om verden. Der er masser af ting, der er galt med det europæiske samarbejde. Der er 27 lande, der ikke kan blive enige om noget som helst. Noget kan vi godt, men mange ting kan vi ikke blive enige om. Mm. Men på trods af det, så er der jo nogle fælles europæiske værdier. Og vi ser det i gang på gang til forhandlinger, internationale forhandlinger, at det er EU, der er progressiv, at det er EU, der går forrest i klimakampen med sociale løsninger, for lighed og på en lang række andre punkter. Er det godt nok? Overhovedet ikke. Men det er trods alt med vores europæiske samarbejde, at vi kan flytte langt mere, end vi gør nu. Ja. Og hvis jeg lige må sige en ting til, så er det slet ikke, fordi vores europæiske samarbejde kun gør noget godt, fordi i øjeblikket, der skaber EU faktisk rigtig mange flygtninge, i stedet for at afværge, at der kommer flere flygtninge. Ja. Hvordan gør vi det? Det gør vi på tre måder. Det gør vi for det første, og det er næsten det aller værste, gennem vores landbrugsstøtte. Mm. Fordi vores landbrugsstøtte bruger vi i øjeblikket til at støtte intern europæisk fødevareproduktion, som så kan dumpes rundt omkring i verden. Der er en organisation, der hedder Afrika Kontakt, der lige har lavet et studie af, hvordan mens der i Ghana i Afrika før var ghanesiske tomater, så kan man i Ghana stort set nu kun få italienske tomater. Ja. Fordi at italienerne nu har besluttet sig for, at de kunne lave et stort salgsfremstød der, kunstigt sænke priserne på deres tomater i forhold til, hvad man lokalt kunne producere tomater for i Ghana. Så når man går i de ghanesiske supermarkeder nu, så er det italienske tomater. Hvad er konsekvensen af det, udover at det i sig selv er rimelig tosset at fragte tomater fra Italien til Ghana? Jo, det er alle de her folk, som før arbejdede i de ghanesiske tomatplantager. De har selvfølgelig ikke noget arbejde. Nej. Så hvor er de taget hen? De er blevet bådflygtninge, de fleste af dem ulovligt, taget til Italien. Og hvis vi tjekker efter, så ser vi nu de ghanesiske flygtninge i italienske tomatmarker, som sender tomater hjem til Ghana. Ja. Og det er jo fuldstændig hul i hovedet. Ikke? Ja. Og det er jo et eksempel på, for slet ikke at tale om, hvor meget forurening det egentlig bruger på at transportere
Det er ikke bæredygtigt, det er ikke socialt bæredygtigt, det er ikke naturligt bæredygtigt, det skaber frustration, det skaber ulighed, det skaber nød. Ja. Og det er simpelthen ikke nødvendigt. Mm. Det er ikke fordi, vi skal afskaffe vores landbrugsstøtte, EU's landbrugsstøtte. Det kommer ikke til at ske. Det er der simpelthen ikke nogen politisk vilje for. Nej, nej. Men det vil så sandelig være en kamp, der var ved at tage, at vi omlægger vores landbrugsstøtte, således at den tænker udvikling meget mere ind, at vi tænker meget mere globalt, at vi tænker meget mere bæredygtigt. For vores landbrugsstøtte nu bruger vi til kæmpe store kødfabrikker rundt omkring i Europa. Ikke mindst i Danmark. Mm. Det bruger vi til soja, majs rundt omkring og raps, i stedet for at bruge det til små, mere beskyttede landbrug og mere bæredygtige landbrug. Det ja. Kunne vi i langt højere grad overfinde. Ja. Altså også støtte nærområderne. Ja. Derude, så vi ikke får den her flygtningestrøm, som der kommer. Ja. Nærområder kan betyde rigtig mange ting. Det er også et lidt omstridt begreb, ikke? Ja. Men altså, jeg går ind for, at vi får en meget bedre udviklingspolitik i bund og grund. Fordi så længe den danske regering svigter på udviklingsbistanden og på klimabistanden, så skaber vi bare flere flygtninge. Mm. Og højrefløjen igen og igen har nu brugt, de har brugt de sidste to generationer på at sige, vi kan bare lukke øjnene, lukke grænserne og lukke ørerne, så går alle problemer nok væk, så findes der nok ikke noget ud over Danmark. Mm. Men der er ikke kommet færre flygtninge. Nej. Naturligvis er det ikke det, fordi vi har overhovedet ikke gjort noget for at forbedre nogen som helst situation rundt omkring lokalt. Mm. Mm. Dansk udviklingsbistand er på det laveste niveau siden 1983. Ja. Det er en skandale. Ja. Det er fuldstændig åndssvagt. Okay. Samtidig er der kun tre EU-lande, der lever op til FN's minimumskrav om at give bare 0,7% af vores nationale indkomst til udvikling. 0,7%. Prøv at tænke på, hvor lidt det er. Prøv at tænke på, hvor meget vi kunne rykke for de planer, ikke? For de penge. Ja. Og det er også på klimabistand. Ja. For under COP15, der var i København, klimatopmødet i København for nogle år siden, 2009, der lovede 23 de rigeste OECD-lande, heriblandt Danmark, at give 100 milliarder dollars om året til klimabistand til de fattigste lande. Ja. Og de penge, der giver vi, det er sådan noget som en tredjedel, en fjerdedel af det beløb, vi har lovet. Ja. Men bliver det så ikke sådan lidt bare sådan tomme ord? Altså, jo, fra regeringens side er det meget, meget, meget tomme ord, ikke? Ja. Men det er jo så også, men det, også de andre lande. Altså, det er jo ikke kun Danmark, det her problem er. Nej. Man talte om også tilbage til, for at tale videre om klimakonferencen COP24 her. Der kom et nyt begreb frem, som jeg ikke har hørt før. Man taler om et udviklingsunderskud, eller development deficit. Ja. Det betyder i bund og grund, at mens vi de sidste to generationer, når vi har lavet udviklingspolitik, har talt om, hvor hurtigt kan tingene gå fremad. Hvor hurtigt kan vi løfte folk ud af fattigdom? I hvilket tempo kan vi bekæmpe hungersnød? Hvordan stiger uddannelsesniveauet? Hvordan stiger levestandarden? Hvordan stiger sundhedsniveauet? Hvordan går det fremad med menneskerettigheder, kønsligestilling, en lang række andre parametre? Så taler vi faktisk nu om det modsatte. Vi taler om, hvor hurtigt tingene går tilbage. Ja. Vi taler om, i hvor hurtigt et tempo folk, som er i de fattigste lande, mest ramte lande, hvor hurtigt de får det værre på grund af klimaforandringer. Og det er et kæmpe paradigmeskift i den måde, vi tænker udvikling. Ja, det er med andre ord, vi prøver bare at se, i hvor høj grad vi kan begrænse de skader, der bliver flere og flere og flere. Ja, og slå ildbranden i stedet for at forhindre den. Ja. Så om en generation, der står vi med 250 millioner klimaflygtninge, hvis vi ikke gør noget, som tingene ser ud nu, med den aftale eller mangel på ambitioner, der var i den aftale, der kom efter klimatopmødet i COP24. 250 millioner mennesker. Ja. Så siger jeg god fornøjelse til Dansk Folkeparti med at prøve at lave en grænsebom, der er stor nok til det. Ikke? Så siger jeg også god fornøjelse til andre partier, der tænker, at vi kan bare lave en smart green card-ordning og prøve at regulere, hvor folk skal hen. Mm. Det bliver kaos af den anden verden. Ja. Så jeg sidder ikke her, og jeg prøver at være flink og være en meget negativ dommedagsprofet og siger, nu går det hele under. Fordi vi kan gøre noget ved de her ting. Og de tekniske løsninger, de er derude allerede. Ja. Jeg har som sagt, jeg har forsket i udviklingspolitik, jeg har en PhD inden for emnet, jeg har boet i 5 forskellige lande. Jeg har set, hvor simple løsninger, der skal til rundt omkring. Mm. Det er ikke nogen hemmelighed. Vi kan sige det her for åben kamera. Det handler sjovt nok om at skabe nogle jobmuligheder. Det handler sjovt nok om at skabe noget uddannelse. Bekæmpe korruption. Sørge for, at sundhedssystemet virker bedre. Sørge for, at de svageste lande kan inddrive skatter. At de opbygger en offentlig sektor. At de ikke bliver udnyttet af multinationale virksomheder. Der er så mange gode løsninger derude allerede. Mm. Alle kender til dem. Vi mangler bare den politiske vilje. Ja. Og det er måske fordi, at dem, der sidder der, jeg vil ikke sige, at folk er korrupte direkte. Men nu er de nordiske lande i hvert fald temmelig meget
har man opfattelsen af demokratiske i forhold til nogle af de sydlige og især østlige lande. Skal vi være bedre til ligesom at præge dem eller tvinge dem til at ligesom tænke ligesom os, eller i hvert fald skubbe dem i den retning? Jeg tror ikke, at det er et godt spørgsmål. Jeg tror ikke, Danmark er verdensmester i alting, og efter vi har haft diverse Britta Nielsen-skandaler og Danske Bank-sager osv., så begynder jeg også lidt at tvivle på, hvor meget vi skal pusse vores glorie på det punkt. Men lige præcis, når det kommer til, at du taler om korruption, vi taler måske også mere generelt her om at leve op til demokratiske rettigheder, at have et velfungerende demokrati. Men nu var det også mere, at sådan en som Britta Nielsen sagde, det var jo sådan lidt skjult, og Danske Bank var også lidt skjult. Hvor at der er lande som for eksempel Ungarn, Tjekkoslovakiet og så videre, ikke? Hvor det sådan er mere åbenlyst at stemme på mig, fordi der er kun mig at stemme på. Og det er dybt bekymrende, og det har du helt ret i. Men det er dybt bekymrende, og der mener jeg, at vi kan stå meget stærkere og få en meget hårdere linje i bund og grund, end vi har nu. Ja. Fordi man skal ikke tro, at hverken Polen, Ungarn eller andre stater med store problemer ikke er modtagelige over for økonomiske argumenter. Som det er nu, der er der jo en kæmpe højere populistisk højre national bølge i hele Europa, og ikke mindst i Østlandene. Og det er hamrende bekymrende. Ja. Men når det kommer dertil, hvor landene ikke mere lever op til grundlæggende demokratiske principper, der kan vi jo gå ind og stramme på en masse skruer. Det kan vi. Det handler ikke kun om at true Ungarn og Polen med at smide dem ud af EU. Det ville være en dårlig idé. Ja. Men der er altså rigtig mange trin inden da. Vi skal ikke tro, at vi ikke har nogen muligheder. Vi har masser af muligheder. Vi kan bruge hård magt, vi kan bruge økonomisk magt. Det er det vigtigste. Ikke? Ja. Men vi kan så sandelig også tage en masse andre og mere subtile værktøjer i brug med, jamen i bund og grund, at lave modpropaganda ind i de her lande, når der ikke er ordentlige oplysninger, når der ikke er nogen kilder, der er uafhængige af regeringen, så må det jo være vores europæiske opgave, mener jeg, hvor faktisk vores pligt at hjælpe til, at der sker uafhængige nyheder i sådan nogle lande. Det kan vi gøre i langt højere grad, og det kommer til at flytte noget. For Orbán og Kaczynski og alle de her herlige fyre, der sidder der på magten og på flæsket, de er jo stadigvæk trods alt afhængige af, at der er en folkelig opbakning. Det er der, så længe det går økonomisk fremad. Men det går økonomisk fremad for en langt stor dels vedkommende på grund af det europæiske samarbejde. Ja. Så hvis vi prøver at tro mere på økonomien, så går det meget hurtigt meget tilbage. Og så kommer der, kunne jeg håbe på, tingene skal ikke med en trylleslag, men så vil der være en langt større incitament for de her befolkninger til at se sig om efter nogle andre politiske løsninger. Der er jo også, den mulighed at gøre ligesom England, ikke? Nu siger du mulighed. Og få ørerne i maskinen, ikke? Ja. Ved at sige, nej, det gider vi slet ikke. Altså, vi passer os selv. Altså, der er jo et parti nu, der kan måske slå Merkel. Som siger, at hvis vi bliver stemt ind, så gør vi ligesom England. Vil der være et EU uden Tyskland? Nej, ikke i den form, vi ser det nu i hvert fald. Jeg synes, det er dybt ulykkeligt med Brexit og hvad der er sket der. Jeg synes fremfor, nu jeg hørte lige i nyhederne i går, at hvordan det gik med England med at så opbygge alle de her fantastiske handelsaftaler, som Boris Johnson og andre folk, som ville trække England ud af EU, de havde lovet, så siger de, at England er en fantastisk stormagt, og vi kan bare skabe en masse gode handelsaftaler. Så vidt jeg husker, det må du ikke citere mig for, det gør du så alligevel på kamera, men så frit efter hukommelsen, så havde England nu indgået handelsaftaler med Israel og to afrikanske lande. Ja. Det er det, de har fået ud af at lave en fantastisk Brexit, synes de selv. Det vil sige, at de kommer til at importere massevis af hormonbehandlet kød fra USA. Ja. De kommer til overhovedet ikke at have nogen forbrugerrettigheder. De kommer til, når de går ud af det europæiske... Har vi råd til at lade være med at sælge bacon til? Nej, selvfølgelig skal vi blive ved med at handle med England. Ja. Men det er England, der går ud over det her. Det er ikke EU, det går ud over. Det kommer selvfølgelig også til at påvirke den danske handel, men det kommer allermest til at gå ud over England. Ja. Det er deres BNP, der kommer til at falde drastisk på grund af det her. Så ja. EU er en tragedie for alle parter. Eller undskyld, ikke EU. Brexit er en tragedie for alle parter. Ja. Der er også mange englænder, der rent faktisk gør det, at de bliver tyske statsborger. Ja. Netop på grund af, at de selv vil være med i EU, og egentlig har fortrudt lidt, men nu har man jo ligesom taget skridtet. Ja. En af mine bedste venner, han er englænder, han kommer fra Wales, og har boet i Danmark i mange år, underviser på universitetet. Han ville egentlig være flyttet tilbage nu med sin familie, og konen er faktisk lige præcis tysker, nøjagtigt som i dit eksempel, de har to børn.
og ville flytte tilbage til England, og han havde fået tilbudt en rigtig god stilling der, god stilling der, må sige nej. Må simpelthen sige nej, fordi de ikke tør. Fordi hun som tysk statsborger formentlig ikke vil have nogen som helst rettigheder derover til nogle velfærdsydelser, må afskrives, og det er permanent. De vil ikke kunne få ordentlig børnepasning. De vil ikke kunne... jamen altså, alt vil være så meget bureaukratisk og så meget værre, end man overhovedet kunne forestille sig før. Mm. Så det her, det rammer rigtige mennesker i virkeligheden. Ja. EU er jo så også meget mere end klima. Der er for eksempel også noget som fællesvaluta. Den er vi jo ikke med på. Kunne det være en idé at være med på den der eurobølge? Jeg synes, vi har så værre problemer at tage os af nu, end at tænke på, om vi skal tale. Jeg synes ikke, vi skal gå med i euroen nu. Mm. Det synes jeg ikke vil give mening. Fordi der har, altså, det er under 10 år siden, at vi havde den sidste, eller det er 10 år siden, vi havde den sidste store finanskrise, hvor det hele vaklede. Hvorfor skulle vi bruge vores krudt på at skifte valuta, når vi har 200 millioner klimaflygtninge, når vi har klimaforandringer ud over det hele, ja. Når vi har det højeste niveau af ulighed i Europa og i Danmark i mange, mange, mange år, når vi har Trump, der er stukket fuldstændig af med USA, når vi har... Ja, han har lige udstedt noget tiltag, fordi han ikke fik sin vilje. Ja, det er jo skidesmart. Ja. Så jeg synes, der er mange andre ting, vi skal bekæmpe, og vi skal koncentrere os om, før vi begynder at bruge krudt på at skifte valuta. Ja. Det fungerer udmærket, som det er nu. Ja. Hvad er det så med sådan noget som fælles politi? Jamen, altså, den snak har vi jo haft, da vi havde forsvarsforbeholdet. Ikke med fælles politi, men i hvert fald med en fælles efterretningstjeneste, ikke? Adgang til Europol. Og det var jeg ærgerlig over, at vi beholdte det forsvarsforbehold. Jeg tror, der havde været rigtig mange fordele i at gå med i det fælles europæiske samarbejde. Hvorfor? Fordi vi skal huske på, at når vi har et forsvarsforbehold, så handler det jo ikke lige præcis om, at vi skal have en EU-politistyrke, der går rundt i Danmark og uddeler færdselsbøder, hvis man kører over for rødt. Et europæisk samarbejde på kriminalitet, det handler om grænseoverskridende kriminalitet. Og fordi de her grænseoverskridende problemer, kan vi ikke løse i Danmark alene. Det er det, vi har det europæiske samarbejde til. Ikke? Nu siger jeg et meget langt fremmedord, som jeg ellers ikke bryder mig om at gøre, men sådan noget som subsidiaritetsprincippet, jeg har udtalt det ikke engang rigtigt. Mm. Det betyder bare nærhed. Okay. Det betyder, at EU er bygget op på den måde, at de ting, der kan ordnes lokalt, skal selvfølgelig ordnes lokalt. Det er der ikke nogen, der er i tvivl om. Mm. Men de største udfordringer, vi har i Danmark, det er altså europæiske udfordringer. Ja. Det er globale udfordringer. Ja. Det er flygtninge, det er klima og det er ulighed. Og det er de ting, vi skal samarbejde. Der er også mange, der snakker, ulighed, så er der sådan noget som dumping. Ja, social dumping. Ja. Hvor at i det, at jeg skal bygge et hus, så kan der bedre betale sig at få nogle EU-borgere lidt sydpå, som skal have det halve. Ja. Det er ulykkeligt for alle parter. Hvordan får man stoppet sådan noget? Jo, det gør vi ved fælles europæiske regler, der først og fremmest går ud fra det princip, at vi siger lige løn for alle, for samme vilkår, ligegyldigt hvor man kommer fra. Altså, jo, men er det så dem, der skal gå op i løn, eller er det også der skal gå ned i løn? Jamen, det gode gamle udtryk, der lønnes som på egnen, det betyder i bund og grund, at hvis man vil arbejde i Danmark, som for eksempel som håndværker, vi har mange rumænske håndværkere i øjeblikket, så arbejder man på danske lønvilkår og på danske arbejdsmarkedsvilkår, og det er jo sådan set overenskomstbestemt. Så det handler lige præcis om at bruge den danske model og sige, det er den her, vi tager udgangspunkt i, men den gælder for alle. Mm. Fordi social dumping går for det første ud over de stakkels rumænske arbejdere, som skal arbejde for 20 kroner i timen. Det er jo horrible forhold. For det andet går det ud over de danske arbejdere, som får det mindre at lave, og dermed større arbejdsløshed. Og for det tredje, så går det jo også ud over den bygningsentreprenør, der får udført en meget dårligere stykke arbejde, når man har folk gående til 20 kroner i timen, det siger sig selv. Så social dumping, det gavner ingen. Mm. Det skader alle. Så kan, man jo gøre det, hvis man er vognmand. Og man har de der EU-regler, så finder man jo så bare et land uden for EU. Filippinerne for eksempel, ikke? Det har vi hørt den her historie. Og det viser jo, at vi har svigtet, ikke? Når der kan sidde filippinske chauffører, der bliver nødt til at danne store lejre lige ned syd for grænsen, ikke? For at købe rundt. Altså, det er jo noget svineri, og det er ulovligt, og det skal stoppes. Ja. Ikke? Men reglerne skal strammes meget mere, og så skal de så sandelig også overholdes. Ja. Hvad, skal vi have flere lande med i EU? Nej, ikke nu. Mm. Det kunne være... Tyrkerne vil jo meget, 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 meget gerne med jo. Ja, det tror jeg ikke, de vil mere. Det ville de gerne for 10 og for 20 år siden. Og dengang, for 10 og for 20 år siden, der gav det mening, da Tyrkiet ligesom var et demokrati, der var ved at blive bygget op. Der gik jeg dengang og argumenterede rigtig hæftigt for, at de skulle med. Måske naivt nu her at se i bagspejlet, men ikke desto mindre, man kunne overveje, om vi, hvis vi i stedet for hele tiden at styre tyrkerne væk, havde haft dem med.
om vi ikke nu i dag ville stå med en meget bedre mulighed for at påvirke dem, rent politisk og økonomisk. Mm. Nu er det for sent. Tingene er, tiden er slet ikke til at tage Tyrkiet med. Der er problemer nok internt i EU i forvejen. Ja. Men ja, set i bagspejlet, hvis vi nu havde gjort det for 20 år siden, da der ikke var en populistisk, højrepopulistisk, højrenational leder dernede, som er ved at indskrænke demokratiet på rigtig mange måder. Det havde der været en mulighed. Troels her på faldrebet. Mm. Hvorfor er det, at man skal stemme personligt på dig? det skal man da også kun, hvis man har lyst til det. Men, ja. Men det, jeg arbejder allermest for, det er, og har allermest fokus på, det er klimaflygtninge. Fordi der er rigtig mange andre rigtig gode kandidater, der taler om klima. Men jeg synes ikke, vi taler nok om, i hvilken grad klima- og flygtningsspørgsmålet hænger sammen. Mm. Som sagt, jeg har arbejdet for FN og boet i 5 forskellige lande. Jeg har arbejdet med udvikling professionelt. Og det er som sådan det arbejde, jeg gerne vil fortsætte politisk. Fordi det er et politisk arbejde, ligegyldigt hvordan vi vender og drejer det her. Hvor mange ressourcer vi sætter af til det her område. Det er det, jeg er allermest bekymret for. Ja. Troels, tak fordi at du tog tid til det. Jamen tak fordi jeg var det. Det var fornøjelse. Altid.